Sikke et cirkus er et udtryk, som vi danskere benytter til at beskrive uorganiserede begivenheder, lange køer i supermarkedet eller naboens rod i baghaven. Dette udtryk hader familien Enoch, som ejer og driver Cirkus Dannebrog. Når udsendelsen så alligevel hedder Sikke et cirkus, er det dybt humoristisk ment. For sikke et cirkus man oplever, når en journalist og en fotograf i 24 timer får lov at komme helt tæt på Jimmy Enoch og hans fascinerende familie. Vi oplever dem svede sammen, kæmpe sammen og grine sammen, og kommer bag kulisserne på det moderne cirkusliv og den passion og dedikation, det kræver. En livsstil, der først og fremmest handler om gå på mod, sammenhold i modgang og livsglæde.